Og vi er ved at være nede, og jeg kan se, der er sorte mennesker herhen. Så jeg ved ikke, hvor mange vi er. Vi skal lige være nede og kigge. Og vi har en bus. Men vi skulle faktisk på vej op i den der vej heroppe, Kulhusvej. Men der er ikke så langt dernede. Men der er mange mennesker, og vi har Kulhusvej her, vi skal op her. Jeg ved ikke, om vi gider at gå hernede nu. Så det er lørdag klokken 10:30 sikkert. Og det er kanoudlejning. Men der er mange mennesker. Og ved du hvad? Jeg tror så bare, at vi går en tur i skoven. Så hvis jeg gerne havde mange mennesker, så kunne vi gå ud til Øresund. Og vi kunne simpelthen op ad Kulhusvej. Og jeg har den her flotte eng her. Men jeg ved ikke, hvad der står her. Men jeg skal have stativ. Men lad os nu bare komme op af her. Men jeg skal spare pladsen på kameraet. Jeg ved ikke, jeg skal bruge 5 minutter til at filme her. Men de her planter er ved at være trætte. Og de har stået ned i regnen igen. Så vi er ved at være 1. september, så vi er ved at være efterår. Men de hænger med hovedet og ved at tabe bladene. Men det er 1. september på mandag, tirsdag. Og det er parkeringspladsen ind til den gamle have, hvor der er toilet efter det gule hus. Og vi så man fortsætter at gå ind i skoven. Men flot sted, og der er parkering forbudt, og her er vi tilbage. Det er den der hestepension, og det er deres marker og hester også. Men vi kan lige finde problemer, jeg kan ikke løfte min højre hånd så højt, og min arm er led. Så jamen, det er en hest. Og vi har hest her. Men lad os komme ind i skoven og læge for sol og vind. Og vi er på Kulhusvej. Og vi kan lige vise der er tre veje at vælge imellem, hvad for en man skal tage. Og det er reporter John Olsen. Vi er simpelthen nået på Kulhusvej, og vi har været ude af Kulhusvej. Ud til noget af Kolde Kolde. Til vi rammer en stor vej. Måske Fiskebækvej. Og der ligger Farum Motorvejen på den anden side.
Men der er super kønt her, og jeg vil godt have det med. Men nu er der et eller andet game med kamera. Jeg ved ikke, om vi optager, så jeg slukker lige nu.